Hejsa. Den her videoguide er for at lære dig vores basisviden omkring administratorsiden. Siden vi er på nu er vores frontend, og den har du hørt om før i en forrige video. For at komme til vores backend, også kaldt som administratorside, det er her, du kan ændre i din hjemmesides indhold og ændre på sidens udseende osv. At komme derover, så skal vi ind under noget, der hedder Radiator Design slash Administrator. Som I kan se her, det er det, du skal skrive, og så kommer du til den her side. Så skal du skrive selvfølgelig dit brugernavn, som du har fået fra mig, og din adgangskode. Ved hjælp af den, så kommer du ind til administratorsiden. Du klikker på log på knap, og så er du nu i det, der hedder kontrolpanel af din hjemmeside. Ikoner, som du ser på forsiden, er dem, som kan bruges for det meste, og er en genvej til de alle funktioner. Men de fleste funktioner er selvfølgelig oppe i den øverste bjælke. Under menuen websted, der kan du ved hjælp af det første link komme tilbage til kontrolpanel. Se, når du klikker på den, så kommer du tilbage til kontrolpanel. Min profil er der, hvor du kan ændre på dit brugernavn, adgangskode og andre indstillinger. Selvfølgelig, når man er inde i det, så skal man altid gemme og lukke for at kunne komme ud. Under konfiguration, den indeholder konfiguration til de indstillinger, som du kan lave for din hjemmeside. Og her er det blandt andet webstedets navn, om du vil have, at hjemmesiden skal være offline eller online. Hvis du sætter den til offline, så vil I se siden, så vil I kun på forsiden have mulighed til at logge ind. Det er den besked, du vil få, når du kommer på forsiden, eller når du skriver radiatordesign.dk. Og det kan I sikkert også huske til at starte med, der havde vi vores hjemmeside til offline, indtil vi var færdige med at udvikle på den. Og det, altså her er det i hvert fald mange forskellige ting, som I kan skrive. Blandt andet forskellige metabeskrivelser, det vil sige, hvad jeres side handler om, hvad den indeholder osv. Og det er sådan nogle ting, som Google går ind og kigger på blandt andet. Og det er også det, når man søger på Radiator Design, hvis vi lige kigger. Jeg skal bare lave den her Radiator Design. Så kan I se Radiator Design, og der er den forsides. Og der står der så, Radiator Design har markedets bredeste. Og det er noget, som I kan se her. Der har I lavet den beskrivelse. Og det er derfra, den kommer. Så det er sådan nogle ting, som I kan lave for at fortælle, okay, hvad er det, der skal være på min hjemmeside? Hvad er det, der skal stå her? Når folk finder Radiator Design på Google, så har I et stykke tekst her, som I selv bestemmer. Igen. Vi annullerer, fordi jeg tror ikke, vi har ændret noget, men for sikkerheds skyld, så annullerer vi. Så vi går tilbage. Så har vi noget, der hedder vedligehold, så det er ikke noget, det skal I ikke tænke på, altså det system i forhold. Og så kan I logge af her. I kan også logge af her, ved den her knap her, og i øverste højre hjørne. Brugermenuen er, hvor du kan tilføje og ændre brugere, tilføje andre brugere til din hjemmeside.
Brugeren kan blive begrænset til kun nogle dele af din hjemmeside. For eksempel alle brugerne, som besøger på din hjemmeside, kan se den offentlige del af siden. Men du har mulighed at tilføje artikler til siden, som kun kan ses af dem, som er logget ind. Og det er der for eksempel, og det er faktisk, I er kommet til den her video, fordi I har været logget ind til forsiden, og derinde har I så set de der videoguides. Og det er sådan nogle ting, som I kan gøre, blandt andet her ved brugerne, og adgangsniveau, og grupper, hvad kan de forskellige grupper gøre osv. Jeg vil ikke gå meget i detalje her, det er ikke nødvendigt. Under punktet menu, det her del er en af de lidt svære at forstå, specielt for dem, som er vant til at bygge traditionelle hjemmesider, og som kender de der traditionelle hjemmesider, så vil de opdage, at det her fungerer lidt anderledes. For eksempel, du behøver ikke at oprette sider som sådan, men med Joomla. I stedet opretter du indholdselementer, hvilket er, hvad den næste menu er til for. For eksempel, du indhold laver du først noget, som du linker med menuen. Alt det der om at lave nye menuer, eller artikler, indholdselementer, eller hvordan I vil nu kalde dem. Jeg kommer nok til at kalde dem artikler, så I ved det. Det kommer I til at lære i nogle af efterfølgende video-guides. Du kan i hvert fald have flere menuer og flere menupunkter, og dem kan du så konfigurere, hvordan du vil. Som I kan se her, det er vores forside, og der er kun en lille udvalg af de menuelementer, som vi har. Der kan I se, der er alle de, som vi har lige nu. Og der er hovedmenu og undermenuen, og så undermenuen til de forskellige. Og alt det her, det som sagt, det kommer til at lære i nogle af efterfølgende videoguides. Komponenterne. Jamen det er dem, der giver dig specifikke funktionaliteter i modsætning til en normal artikelside, der består af tekst og billeder, så giver komponenterne en form for dynamisk funktion, såsom banner, reklamer, gallerier osv. Komponenterne er en del af Joomla udvidelseprogram. Og andre typer af komponenter finder du under udvidelsesmenu. Til at starte med, Joomla kommer med nogle grundlæggende udvidelser. Men der er en tonvis af tredjepartsindstillinger. Og dem kan man så downloade og tilføje osv. Der er nogle oplysninger, der er også nogle oplysningskasser, som I kommer til at se her til højre. Og det er nogle, som I vil opdage undervejs. Det er altid til højre, og kolonnerne bruges altså gennem hele Joomla-administrationen, og de bruges ofte til en masse forskellige indstillinger. Og du kan altid klikke på dem, og så kan I se, altså det udvider sig, så det er meget vigtigt, at man også husker at kigge på dem, fordi de kan give dig noget funktionalitet, som du måske lige har brug for, og ikke har tænkt over. I hvert fald langs den øverste højre hjørne er der nogle oplysninger, herunder antal af brugere, som er logget på frontend, eller som er logget på backend. Og der er ikke nogen, som I kan se her, der er logget på frontend. Og der er en, der er logget på backend, og det er mig, der er inde i administration. Og så er der også mulighed at se nogle beskeder. Fordi Joomla, med Joomla kan du sende nogle beskeder
til brugerne, eller hvis der er nogen, der har til, hvis man nu har forskellige slags bruger, og de tilføjer nogle artikler, som du skal lige læse igen, så kan det så godt komme en besked der. Og så er der sådan en link her, som vil hjælpe dem, der kan du få vist hjemmesiden, eller forsiden, eller frontend. Det kan du også ved hjælp af den her link herop. Den linker også til din egen hjemmeside. Det var alt om at min sådan kort oversigt, hvad sådan en administrationsside kan, og hvordan den sådan tjekker bruges. Det var alt for denne gang. Hej hej.